Hvis vi skal over og hente Branja, så skal vi lige huske den her. Det er til pandekameraet. Det er jeg fandt ud af. Fandt ud af, at vi kan filme. Smil! Så du må ikke gøre sådan her, ven. Du ved. Ikke sådan der. Nej. Ikke hoppe helt ned. Ja. It's really, really heavy. Amanda banana. Is it? Chicken box. Hvorfor har du taget den sidste gang? Har du ikke det? Nej. Jamen, så har jeg købt den her anden gang. Værsgo. Nej, det er til... Det er sådan rigtig. Ja, der skal jeg så mene. Jeg sagde det også sidste gang. Ja. Jeg var allerede træt. Jeg var lidt træt i dag. So, me and Amanda is going to bed now. Trut! Oh, man. Good night. See you tomorrow. Can you say good night? Good night. Good night. Good morning. Did you sleep good, Amanda? Oh, that's good. Do you have something to say? Fruit. Chicken bomb? You're gonna wake up and cook some food later. Den ikke på den her tid. Okay. Ja. Kom. Altså bare ligge dernede. Det er sjovt. Når vi går hen til Gudat. What are you afraid for? What are you afraid for? Bare du ikke falder i søvn, ikke? Det gør jeg ikke. Har vi kommet hen til mudderen? Nej, det er lidt endnu. Hey! Hey, hey! Did you have a good time, Amanda? Yeah. But we are not going home. Where are we going? To the car. To the car for what? Because we need to have some things with things. Us. What do we need to have? My water and I don't know. Your flying drag. Flying drag. Other jacket. Some wood and like a pan. Okay, hvad du har, Ivan? Nu kan jeg ikke se noget. Kan du ikke se noget? Det er bare, du er helt mørkt. Hvad mener du med det mørkt? Sådan du er helt mørkt, for jeg kommer til at kigge så meget i lyset. Nå.
Skal vi op igen? Eller skal vi lige forbi det her? Vi skal lige forbi det her. Du skal lige... Og bum bum! Og bum bum! Det var faktisk det, jeg gjorde sidste gang. Se, hvad jeg gjorde sidste gang. Jeg holdt kameraet sådan her, og så gør jeg sådan. Jeg går den her vej. Bare følg efter mig her bagved. Ja. Jeg tror, det er mere mudder deroppe end. Okay. Vi kan godt være lidt vant til det. Ja. Det vil jeg gerne lige prøve, inden vi går tilbage. Okay. Hey, hva? Hej, det er også om, du vil vende om. Hårdt. Eller hvad hedder det? Ja. Jeg har en god sædning her. Det er sjovt, mand. Whoopsie. Okay, whoopsie. Alle, der hedder, I'm a chicken boy. Ha! Det må være, ja, som det sagde. For jeg elsker, men jeg kender, som jeg fandt, da jeg vågnede i morges. Fik jeg en tjek, der var slik til morgen, og jeg gik hele mørk. Er du bange for, at vi falder i? Ja. Det er det, jeg skal ikke. Red, yellow, green, stop! Two step back. I see you. Red, yellow, green, stop! Red, yellow, green, stop! Red, yellow, green, stop! Red, yellow, green, stop. Two skip, two back. Red, yellow, green, stop. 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 Red, green, stop. Look at that! Ow! Hvad var der? Stille og roligt, bare sæt den på. Jeg skal have som pølse. Vi er i naturen. Skal vi måle, at det er så koldt? Er det så koldt? Er det så koldt? Er det så koldt?
Er du klar til, du ved, pandekager eller hvad hedder det? Eating pancakes! Vi har da handsker, hvis det er. Godnat. Nå. Skal vi så gå i læng? Tænk bagefter. Hvorfor kigger den på mig imens? Du sidder slungen, men du har... Hey Jesper Hus! Du. Jeg tæsker den. Et øje ude i skoven der. Skal vi lige eller hvad? Køl af! Kylling eller køl af? Kylling. Du sagde køl af, gør det ikke det? Nej, jeg sagde køl af! Det giver slet ikke noget mening. Ja. Skal vi gøre ligesom på eventyr? Selvfølgelig gør altid det. Selvfølgelig gør altid det. Hvad er det der for noget? Hvad du siger, du gør? Så, det vil jeg sige. Pulver, hvad betyder det? Selvfølgelig pulver jeg mig lige altid. Hvad betyder det? Men pulver, det betyder, at det er sådan, at du putter på mig. Som pulver. Nå. Har du hørt det fra Sara, eller? Jeg putter altid pulver på mig. Så siger hun det heller ikke. You cannot see mig. Kan jeg filme dig? Nej, jeg filmer bare dig. Nå, men du skal filme ordentligt, men den er det jo. Du skal ikke finde noget stor at gøre det. Nej, den er så tung. Hvad er tung? Din rygsæk? Ja. Hold da op. Ja. Amanda, is your backpack heavy? Hello. Now it's gonna be the end of this trip. Say bye bye, Amanda. Good. Yeah. What? Was it a great day? Yeah. And a great trip. Yeah, good. So where do you want to go next time? I don't know. You don't know, same place or new place? New place. New place? Yeah. Come in. Yeah.